Den danske model har været med til at udvikle vores samfund, og derfor er det jo fuldstændig afgørende, at der er opbakning til det. En af de måder, du kan bakke op om den danske model, og at der er ordnet forhold på det danske arbejdsmarked, det er ved at tage stilling til den overenskomst, der nu bliver bragt til afstemning. Det synes jeg, du skal gøre. Jeg vil ikke blande mig i, om du stemmer det ene eller det andet, men du skal tage stilling og vise din opbakning. Ikke mindst i de her år, hvor vi har en enorm stor udfordring med, at den danske model bliver udfordret med social dumping og andre, der prøver at ændre den måde, vi indretter vores arbejdsmarked på. Og det kan du være med til at gå imod. Som arbejdsgiver, og det er i kraft af mit medlemskab af KL's bestyrelse og som borgmester i Aarhus, så er det jo fuldstændig afgørende, at vi har nogle samarbejdspartnere, vi kan lave gode aftaler med. Det er det, der skaber ordnet forhold på det danske arbejdsmarked. Det har man også som arbejdsgiver en enorm stor interesse i at sikre. Og derfor håber jeg, at du vil bakke op om den danske model, og det, at vi kan aftale os frem til, hvordan forholdene skal være på det danske arbejdsmarked. Så husk at stemme.